God aften. Jeg skal lige i gang. Der skal nok komme noget lyd, tror jeg. Og så skal jeg lige finde ud af, hvorfor den er så utydelig. Amen. Ja, det burde ret tænke nu her. Hvordan er lyden lige? Er der lyd med her? Yes, god aften. Jeg kan lige skal lige høre, om der er noget lyd her, hvis der er. Okay, fint nok. Tak skal I have. Jamen, så var det jo Folketingets åbningsdag her i tirsdags, og jeg kan da kun sige, at der er lige et par punkter. Der, altså først og fremmest, så synes jeg, det var noget uhyggeligt med det politi der. Altså jeg ved selvfølgelig godt, de er der for at skal passe deres arbejde, men de burde måske lige også lige tænke på, hvad det er for et job, de til tider arbejder med. Fordi nu var det jo ikke de voldeligste mennesker, der var der, hvis man kan se det sådan. Og der er jo ikke noget voldeligt i at skal stille spørgsmål kritiske til vores politikere. Så hele den der politiagenda, der foregik den dag der, jeg synes, det er noget hyggeligt der. Altså, det er, jeg synes, det er skummelt så. Så på det plan der, viser det jo sådan set kun os, der siger, hvordan systemet er. Det beretter, altså det beviser jo sådan set kun lidt, at der er altså noget galt i systemet, når det kommer til stykke lige på de punkter der, ikke? Altså, folk har ikke ret til at ytre sig i den forstand. Vi fik selvfølgelig nogle ting igennem, men altså, vi blev også smidt væk, når det kom til stykke, ikke? Så, og ellers så gider politikerne ikke at snakke og så videre. Så det var jo det store billede af, at 80% af dem, vi prøver at få fat i, de gad faktisk ikke engang at snakke. Så havde de travlt, så skulle de det ene eller det andet, så det er altså noget latterligt, så jeg ved ikke lige, hvorfor den står uklar. Jeg ved ikke, om det er noget med lys at gøre. Så, men i hvert fald så viser det en god del, synes jeg så. Det er lidt træls. Men det næste er selvfølgelig så også, at det var jo selvfølgelig folket, der skulle åbne den der folketingsdag ude på pladserne der. Det, der er så lidt træls, det synes jeg, at de der politiske talere, der kommer op, altså de kan selvfølgelig godt sige meget og sige meget rigtigt, men det store er bare, at det er sådan set kun salgstaler, når det kommer til et stykke, hvor man prøver at få folk ind i partierne, fordi så lover de guld og grønne skove. Men det holder aldrig, det bliver aldrig til noget alligevel, så det synes jeg altså er lidt irriterende. Så jeg synes, hvis man skal holde noget, hvor det er folket, så burde det jo kun være folket. Altså, man har lavet event for de fattige åbner folketinget. Og det er jo ikke de fattige, når der står politikere derop, som altså, der selv har været med til at vedtage nogle af de ting her. Og så det hjælper det ikke, at de står som opposition, eller hvad det end de kalder det for at snakke ud om. Altså for eksempel diskuterer jeg lige med Finn fra Enhedslisten, er det angående, når Enhedslisten, de stemmer for eksempel jo på Socialdemokratiet, som er dybt blå jo. Nu har de så godt nok lige været inde og sige, jamen nu kan de vælge den regering der, men igen, bla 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 bla. Igen og igen og igen, altså. Det er, hvad jeg ser det som, fordi i reelt, så er det igen, at hvis de vil have noget reelt indflydelse, så må de ofre sig. Så må de ofre halvdelen, over halvdelen, 90% af, hvad de står for. Sådan er det i det der, deres demokrati. Der så, når det alt kommer til alt, så bliver det altid holdt i den samme blå linje. Og så kan systemet fortsætte deres vej. Så det der med at stemme det, der er en grund til, at man netop siger imod det, og der er især en god del, der siger imod det efterhånden også. Det er netop fordi, at folk de snydes igen og igen og igen. Det er jo ikke for sjovt. Altså, alle de ting, når det kommer til stykke. Altså, man ser, hvordan folk bliver hakket ned. Man ser, hvordan den ene side har været med til at lave den ene reform efter den anden, og sådan nogle ting der. Det har alle sider været med til, når det kommer til stykke. Og det eneste, der sker, det er, at det fortsætter. Nå, nu skal jeg lige læse her en gang. Skal jeg lige det. Og det skal lige sige, det er jo ikke, fordi de mennesker,
mange af de mennesker, der stiller op. Det er jo ikke, fordi de er dårlige mennesker. Det er bare andre mennesker i toppen, der udnytter de gode mennesker, når det kommer til stykket. Og det er der, det lidt er, at man udnytter faktisk nogle gode mennesker for at tale en sag, så man kan få folk ind i partierne. Men når folk kommer ind i partierne, så tager toppen røven på dem. Og det er der, vi faktisk er. Så det er faktisk synd for de mennesker. Ja, jeg prøver lige at finde ud af det der med skarpheden, Jan, der. Jeg skal i hvert fald lige have noget mere lys på, kan jeg se her. Tak, Ulrik. Og min video med dig derinde fra Christiansborg der, hvor jeg lige taler din sag, den kommer også på senere, Ulrik Vestfra. Man kan selvfølgelig godt lige med anden ting, også hvor mange, der ser live af sådan nogle der. Det er totalt værktøj, der skal til, når det er, der laves event. Det er live-udsendelser. Faktisk så er i realiteten, er det, om der er 100 eller om der er 1000 på, pointen med en live-udsendelse er sådan set, at det kan gemme sig og ses igen, selv efter det er slut. Så på det plan der, der er det jo guld værd, fordi du får jo sådan set, du får jo alt med, altså uncut, altså. Så det er guld værd. Jeg kan kun foreslå, at de mennesker, der holder events, at de simpelthen får live udsendelse på hver gang, for så lang tid af eventen som muligt. Og ikke kun små korte klip, men for alt, hvad man kan få med. Ja. Nikolaj Henriksen, det er godt, du lige spørger om det spørgsmål der. Tak for det. Det, der sker med en blank stemme, fordi det hører jeg også tit folk sige, at man skal stemme blank. Hvis man går ind på Folketingets hjemmeside, så står der blanke stemmer, er selvfølgelig også en måde at være utilfreds på, men det står også, at det samtidig viser, at man er interesseret i vores demokrati, og så stopper jeg. Interesseret i vores demokrati, står der. Nu er det ikke vores, derfor så er blanke stemmer selvfølgelig, altså det er en, der hjælper. Det systemet lever af, er faktisk stemmeprocenten, hvor mange der deltager i det cirkus der. Det lever de af. De elsker, jo højere stemmeprocent, jo mere er det, de gør faktisk i orden ifølge folket. Fordi de går bare ud og siger, at hvis du er utilfreds, så kan du bare stemme anderledes næste gang. Så det er de planer der, man holder det i skak på. Så men hvis du går ind og læser på Folketingets hjemmeside, så står der højt og tydeligt, at det er fordi, man er interesse i vores demokrati. Men hvis man kender, hvordan demokratiet foregår, så ved man jo godt, det ikke er vores demokrati. Folkestyre er ikke folkestyre. Det er folkets demokrati. Det skulle være vores styre. Men vi har et repræsentativt demokrati, hvor vi overlader til andre. Ergo, det er andres demokrati. Så ikke vores demokrati. Fedt spørgsmål, Henrik. Skal lige køre ned en gang. Anelie, ja, altså det politikerne burde jo netop komme og lytte til folket, som netop er ramt af den politik, system er mere til at føre, end at lade politikerne stå derop og skal sælge deres salgstater igen og igen og igen, så folket tages i røven igen. Altså, jeg ved det ikke, men jeg ser det nogle gange lidt som om, at politikerne, systemet kan gå ned og bange folk ned, bang, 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 hver eneste dag. Så er det lige op til valg, så kommer systemet i, vi er så gode, vi skal nok, nu gør vi bla bla. Og så siger vi, skal bare lige aflevere at stemme. Og så siger jeg, ja folk, ja, nu skal vi huske at stemme, nu skal vi huske at stemme. Så efter valget, så sidder folket og brokker sig videre. Altså det er ligesom om, at systemet kan sparke folk ned. Og så stadigvæk aflevere folket stemmen til systemet. Og så bliver de sparket ned igen, og så kan det gentages og gentages og gentages. Jeg ved ikke, det er underligt. Altså Uffe Elbæk fra Alternativ, de er lige blevet taget i, skattelysfusker. Altså der fik jeg snakke med Torsten Gej fra Alternativ, der. Han var det mindste mand nok til at svare, men jeg bryder mig ikke så meget om det der med undskyldninger, det at de kommer med. Fordi hvis du gjorde det, eller jeg gjorde det, eller nogen andre, der ser med her, de snød på den måde der, eller et eller andet,
så vil de jo også blive påtaget et eller andet, men det er fordi, han kommer ind og siger, jamen det er jo lovligt, og det er der faktisk problemet er, at vi har nogle mennesker, der sidder uden af hullerne i systemet, så det er moralsk uforkert, når det kommer til stykket på det plan der, især når de selv sidder og er imod det. Det er noget så på, altså, totalt spil. Jeg læser lige videre. Jamen sådan er det lidt, her ikke. Sådan er politik i det hele taget. Det, for at du skal tro på den, så skal du faktisk være i en drøm, fordi sådan en stor illusion er det. Fordi de færreste i politik kan ikke forholde sig til virkelighed. Så vil de hellere leve i illusionen, altså drømmen om, hvordan det er. Fordi virkeligheden er for svær for dem. Så er illusionen bedre, og det er ikke bare et parti, der er sådan der. Det er faktisk samtlige partier, jeg er ked af at sige det. Det er samtlige partier, der holder folket i den der illusion der. Fordi, jamen, politik handler ikke om facts. Politik handler om, hvad der kan sælge bedst. Og i for tiden ved vi, at den laveste fællesnævner sælger bedst. Jeg skulle bare have burka på et eller andet, ikke også, du ved. Så går talen på burka, prøv at lægge mærke til, efter alt det politiske er sket der, så kommer der burkataler og alt muligt, så går alle medierne og 90% af snakken på burka, end alle de reformer, der er gang i, eller whatever de er gang i systemet, det er igen afledningsminøver for at holde illusionen skuespillet i live. Det er typisk de ting der, og det er det, man skal lægge mærke til det spil her. For det er et spil. Et stort spil for, at de få kan holde magten ved lige. Men det med blanke stemmer, altså det holder sådan set kun systemet i live ved deres stemmeprocent. Men det er også en måde at vise sin utilfredshed på, men som igen, hvis man går ind og læser på, hvad der står på Folketingets hjemmeside angående blanke stemmer, så står der, at det er fordi, man har interesse i vores demokrati. Men når man kender til, hvordan demokratiet er, så ved man jo udmærket godt, det intet har med folket demokrati at gøre, men de fås demokrati, og det kan givet, der er en magteliten. Det er deres demokrati, vi snakker om. Det er også derfor, at de snakker vækst, blablabla ud af, hvem er det vækst for? Det lyder godt, fordi så tror alle folk, det er vækst for samfundet. Nej, det er vækst for de få. Det er den måde, de manipulerer med deres ord på, fordi så lyder det godt. Eller man også, jeg ved ikke, om man lader mærke til det i en live-udsendelse fra tirsdags, tit laver de også planer, der for eksempel er til 2025-2030, så tænker de fleste mennesker også, det er om lang tid, så behøver vi ikke at forholde os til det nu. Så på den måde, der undgår man også, at folk de siger noget, fordi når det er først om lang tid, så behøver vi ikke at reagere nu. Så det er det rigtige politiske spil er sygt og klamt, synes jeg. Det er manipulerende. Rune Weirik, ja, det er igen lige, når du er inde på det. Også lige, når vi har Ulrik Vester, for eksempel med cannabis der. At de fleste folk vil jo gerne have fri cannabis, for eksempel. Men nej, så kan lobbyisterne fra systemet, der er ansat i medicinalindustrien, en del af dem, eller sælger aktier i medicinalindustrien, komme ind og sige nej. Fordi de få, vi overlader, eller dem, der stemmer, overlader magten til, har magten sammen med magteliten, så... Et repræsentativt demokrati at sige, hvor vi masserne overlader magten til de få, så de få kan lede de mange. Og hvis man kender fortiden, så ved man godt, hvad det kan føre til. Det kan lede til mange huller. Ja, Danny Flinker. Altså, man kan også spørge det, der er jo tit, altså, når folk spørger, jamen, der er ikke penge til alle de ting der, og det er for dyrt med for eksempel med flytninger blandt andet ud, men der er stadig råd til flere krige, der er råd til masser af syge kampfly, som jeg ved, som man ikke engang aner, hvad koster i længden, eller hvad der er af det, som man også kan høre på live-udsendelsen fra en der dag, der snakkede i tirsdag, der, altså, man aner jo ikke, hvad for del det er, eller hvor meget det kommer til at koste i realitet. Man har fået nogle priser godt nok, men
mere priser. Vi kender jo godt deres system, altså hvordan det kommer lige til at koste meget mere, men ingen kvaler. Det er kun folket, der betaler. Men krig er der altid råd til. Tænk over det, kan man. Man skal der altid råd til krig. Der er aldrig råd til, at det er bare folket. Man kunne gøre så meget godt for alle de penge der. Ja, eller som Anne Marie Helga inde på borgen viste, to røv med en øre. To røv med en øre. Eller to ører med en røv, var det. To ører med en røv, den der statue der. Nikolaj Henriksen, altså jeg ved ikke, det med kommunalvalget, det er fordi, altså, jeg tror igen, der er masser af gode lokalpolitikere derude, og også enkelte personer, der stiller op og sådan nogle ting der. Problemet er bare, det er den der stemmeprocent, der er sådan set med til at holde det ved lige, der gør, at systemet fortsætter sådan. Ja, det der endelig var brug for, det var simpelthen folkebevægelser, helt uden om deres system, som vi netop kunne stå uden for at være en reel pres mod systemet. Vi kunne for eksempel generere generalstrækker og alt muligt, end det vi ser i dag, hvor fagforeningerne og partierne som regel er i hånd, for eksempel mange fagforeningsbosser er jo for eksempel selv en del af partierne, når det kommer til stykket, er jo en del af systemet. Så det bliver hele tiden fastlåst inde i de rammer der. Og det var også det, vi så med skolereformkonflikten der, ikke, hvordan det var aftalt spil det hele, fordi jamen, sådan er det i den organismetanke, som systemet er, som bare handler om, ja, de skal arbejde som en enhed, hvor folket udenom samfundet, os som folket, det er en anden organisme. Vi skal ofre os for den anden organismes overlevelse, selvom vi ved, hvad prisen er for samfundets organisme, at det går. Fordi dem derinde, de har kun et plan, det er vækst og kroner og øre, koste hvad det vil, og så sælge alt ud. Fordi for dem er vækst alt. Kroner og øre. Og så også det menneskelige røg væk fra det samtidig. Hej Victoria. Som jeg lige var inde på, Dorte, vi kan selvfølgelig lave folkebevægelser. Det er det, der skal til. Så snart man har overladt sin stemme, så man sådan set. Det kan godt være, at nogle partier har nogle enkelte. Det er det, der er problemet ved alt det her. Faktisk det er, at de fleste mennesker, der stemmer, stemmer ud fra én sag, eller måske to sager, så ser de ikke det store billede på det hele. Det vil sige, at de faktisk ud fra et par enkelte sager, kan komme helt andre veje hen. Og der kan vi for eksempel tage et eksempel som de nye borgerlige, for eksempel, hvor de fleste garanteret kun stemmer der, fordi jamen, de er mod islam. Så ser man ikke den neoliberale politik, de faktisk også står bagved, når det kommer til stykke. Men fordi de er imod én ting, så er de bedste. Eller, der er nogen, der er imod, at man nedlægger skoven. Jamen, fanden er ikke det? Det går jeg ind for. Nu skal du stemme på mig for det. Bum, bum, bum. Så det er på den måde der, de fleste stemmer ud fra en enkelt sag. Og det er på den måde, at systemet får folk ind i en hele tiden, fordi der er mange af dem, der er dygtige til at snakke der. Men de fleste bliver bare ledt af den enkelte person, hvor den enkelte person kan være det bedste, men når det kommer til topstyring, så har den person ikke så meget at sige, når det kommer til stykke, hvis det virer ud fra den politik, der føres overordnet. Så det er på den måde, det er, at folkebevægelser vil kunne gøre det meget større pres, når det kommer til stykke. De vil kunne presse meget mere, så. To sekunder. Jeg skal lige læse den her. Philip. Som jeg ser politik lidt også, så burde politik handle om de bedste facts, man overhovedet kan komme til, og den største med mennesket, man kan komme til, og også ud af, at folk skal have alt at sige, når det kommer til stykke. Selvfølgelig må der være nogle fællesregler også angående, jamen, vi kan ikke have folk, der ligger og kører rundt 200 km i time igennem byen, for eksempel. Altså, det handler også med ansvar.
Ikke? I dag er det system, vi har, de ansvarsløse, når det kommer til stykket. Ikke? Ligesom jobsætters offer, den der, de protesterer mod de politikere der. De er også de ansvarsløse jobsætterofferne der, fordi de netop er bare followers. Og sådan er det også med politikerne. De er også bare ansvarsløse. Så vi skal have nogle politikere eller nogle folk med ansvar. Altså, det er det, det hele handler om. Det er, fordi de er ansvarsløse, at de kan gøre, som de vil. Stort, var der et ansvar med det, jamen, så var der også, andre boller på suppen, end det, vi ser i dag. Fordi i dag, jamen, så er det maks. Næst, de kan få. Og så holder man en lille afskedsfest for dem, hvis de har fået en fest eller et eller andet. Eller jo nemlig, hvis der egentlig er nogen, der bliver smidt ud. Så får de en lille afskedsfest og fed pensioner stadigvæk. Altså, det er jo det, der også er vanvittigt. Og så også, når man siger, jamen, lad os sige, at politikere har gjort skidt, jamen, så kan du bare stemme anderledes 4 år senere. Problemet er jo stadigvæk, det politikere får jo stadigvæk en form for pension, og får stadigvæk belønninger for det lort, de har lavet. Så det er, altså, der er intet ansvar for det, de gør. Så vi skal have et system, der er fuldstændig gennemsigtigt åbnet, hvor der er ansvar med, altså, også de ting, der så... Det er bare delene, Christensen, igen med parti og lave parti. Jamen, prøv du at have en rødden plante. Du har også rødden blade på det. Det kan godt være, at du kommer med en rigtig smukt, og det smukkeste blad, du overhovedet kan finde. Og den allerbedste superlim, du overhovedet kan finde. Så prøv du en gang at lime det blad på den rødne stamme. Med den rødne rod, fordi det er hele essensen det her, det er, at det er systemets rod, den er rød med, så hjælper det ikke, man kommer med en lille smuk blad og prøver at ligne på, fordi det vil falde ned og indgå i rodens håndskab. Det er sådan, systemet er bygget op, desværre. Det, der har brug for igen, er folkebevægelser helt under det system. Altså, der var også engang en, der hed... Nu kan jeg ikke huske, men jeg skal nok lige prøve at sætte den på efter, men han mente også, at, eller det var kaninen, der mente, at det skulle æde slangen op indfra, siden der ingen hørt mere til kaninen. Man ved godt hvorfor, det er fordi slangen åd den. Sådan er det også lidt her, folk tror, at de kan æde systemet op indfra. Man skal selvfølgelig have lov til at prøve, ikke sagt, man skal have lov til at prøve 100%, men man skal bare kende til systemet, at den vil bare æde den, den vil falde ned og indgå i rodens rådenskab. Man har set det igen og igen. Jeg er ked af at sige det. Og det er også det, som Danny lige siger, hvis det er endelig, og jeg skal lige se, hvad jeg lige gør. Det er også, som Danny siger lidt, hvis det er endelig, det bliver nej eller andet, vi kan tage nogle EU-æg, så laver vi det bare om, det skal nok blive ja, de skal nok gå efter det, så det bliver efter deres vej hele tiden. Og det er det, der er så irriterende, fordi vi som folk, altså det kan godt være en lokalpolitik, der vil man sige, jo, vi har rigtig, rigtig meget demokrati, fordi der kan du få lov til at bestemme, om der skal være en boldbane, eller et klub, eller et eller andet. Fuldstændig ligegyldigt pis, når det kommer til stykke. Men så mener man, det er vildt demokratisk. Det er til grin. Rent til grin. Vi skal have meget mere at sige som folket generelt, når det kommer til stykke. Og det kan vi kun få ved, at vi begynder at tage magten tilbage til folket, folkestyre. Jeg er netop Jan Ørn der. Præcis. Intet medlem af Folketinget kan under denne samtykke tiltales eller underkastes fængsel af nogen art, medmindre han er grebet for færds gerning i sine ytringer. Det siger, de er fredsællige. Man kan også tage paragraf 56 lige det øje med det, at de ikke er bundet op af nogen af vælgernes overbevisninger. Det siger, de ikke bundet op på noget som helst. De kan gøre, hvad de vil. De kan gøre præcis, hvad de vil. Mere eller mindre. Mere eller mindre. Og det er det, der er så uhyggeligt. Det er derfor, at jamen, hvis folk ikke laver de samme ting, som de kunne gøre, altså, så vil halvdelen af folk nok sidde spille, men de kan gøre det frit. Så, hvad tænker du på, Nikolaj Henriksen? Hvad der sker der? Hende kunne jeg godt lide, hende der varer der, Nikolaj. Hende der fra Naturpartiet. Hun var rimelig sagt. Jeg kan godt huske den gang, hvor hun løb halvnøgen hen mod Lars Løkke uden ved Folketingspladsen. Det var der med griner. God stil.
Det er det, der er så uhyggeligt, når folk siger, at vi har demokrati. Det er så simpelt, hvis bare folk går ind og slår ordet op. Demokrati, folkestyre. Repræsentativ demokrati er, hvor man overlader sit folkestyre til de få. Så simpelt kan det faktisk siges. For det er faktisk ganske simpelt. Altså, vi har alle muligheder i dag for at kan tage beslutninger online, lokalt, rundt omkring og sådan noget der. Det er ikke fordi, alle folk skal sætte sig ind i 100% af, hvad der foregår, men man vil have meget flere muligheder for, lad os sige, vi som Danmark, lad os lige sige, vi som land for eksempel bliver spurgt om, vil Danmark som nation deltage i krige? Bare det alene. Ikke? Vil Danmark som land tillade, at man sælger ud af alt, hvad folk har bygget op? Domsagen for eksempel, og alle de ting der. Nej, du kan bare stemme anderledes om 4 år. Så der mangler noget mere magt for menneskerne til systemet om, at de, fordi, som jeg siger, vi overlader sådan set magten til nogle få, der kan gøre præcis, hvad det passer dem, når det kommer til stykket. Også kører os i seng, sætter os ud, smadrer os fuldstændig. Altså, jeg ved ikke, om man husker fortiden. Det er bare andre billeder, men se på fortiden, men se principperne. Principperne er de samme. Jeg har hørt den der med folkebevægelser, og så vælger man at stille op som parti, så er man bare ikke folkebevægelse mere. Så er man et parti. Folkebevægelser er ting, der er helt udenom det parlamentariske, men en folkebevægelse kan godt samarbejde med partier, det er ikke sagt, men et parti er et parti. En folkebevægelse står helt udenom det partiparlamentariske, hvad det angår. Så man kan dog godt snildt støtte et parti, hvis det er. Ikke sagt, man skal, men det kan man. Hej. Ja. Altså, hvis vi lige skal gå tilbage til roden. Altså, hvis vi prøver at gå lidt tilbage til roden i samfundet. Der kom mennesker til. Mennesker slog sig sammen. Mennesker flyttede sammen. Så kom der nærmest nogle små samfund. Det kan vi kalde vores folkesystem, folkestyre, organisme. Der var der selvfølgelig også nogle beslutninger, man tog indbyrdes, men det var faktisk folkestyre. Så blev vi selvfølgelig flere og flere mennesker. Så kom der lige pludselig nogle andre mennesker, der mente, nu må vi hellere tage styring med de andre mennesker. Det er der, vi er nu, hvor man så overlader styring til andre, fordi nu skal de varetage samfundet. Den anden organisme, samfundet. Så det er der, vi er, fordi folkestyret er jo sådan set samfundet, der tager magten, styrer sig selv, har ansvar og bliver blandt ud af, hvor i dag, jamen der er det de få, der er blevet overladt at tage den kontrol af magt, uden ansvar, eller noget af det, der ligner. Så det er det, jeg tror, der var kommet andre boller på suppen, hvis det var, at vi havde et folkeligt demokrati, folkestyret art, hvor der især var ansvar med, det vil sige, lad os sige, et lokalområde valgte dig for eksempel som repræsentant for deres område, så kunne du ikke gå ind på din egen overbevisning og pådute, men du er nødt til at snakke om, hvad dit områdes politik var. Det vil sige, du snakker for de andre, du repræsenterer de andre. Som jeg siger, i grundlovens paragraf 56, der står der, en politiker ikke bundet op af nogen af deres vælgers overbevisning. Den skal væk, fordi så er det netop, at hvis det er, at det er folket, der kommer og siger fra et område, så repræsenterer du jo folket, folkeligt demokrati. Så det er den der ordleg, de har systemet, de leger med ordene for at forvirre folket. Det er også derfor, at de stadig har det enevælde, når det kommer til stykket. De er stadig et enevældes magtsystem, som hvor de kan tillade sig af, de får betalt af, når det kommer til stykket, og de kan, ja, har deres ordner. Og bliver blandt ud af, så de bliver velset totalt i overalt, hvor de kommer, fordi ud fra deres status, men ikke ud fra deres gørmål, det er fra deres status, hvor det burde være gørmål. Jeg skal lige læse en gang. Der er det igen, Daniel, at vi netop lærer nogle få lave lovene,
Og det er så minister og embedsmænd, skal det lige siges. Og sammen, som bliver så vedtaget i statsrådet af dronningen, skal hun have dronning. Men det er de få, der viser vejen, når man ser på, hvordan Danmark kører i dag. Så kan man også kigge ud på Europa, eller mange dele af verden, og så se, jamen hallo, den politik, vi ser, bliver ført af i dag, man hakker ned af, det er altid de svage, eller flygtninge, eller unemmel, og der er altid råd til krig. Og man løfter for toppen. Den politik bliver der født over det meste. Så det er fordi, de mennesker, vi har her, er ikke styret af folket. De er styret af helt andre mekanismer end folket. Og det er netop de ting, mange folk skal til at forstå i det her. Liv over lov. Altid. ikke nødvendigvis på den måde. Fordi, som jeg siger, at vi er nødt til at have nogle overordnede fælles regler på et eller andet plan, for eksempel, at der er nødt til at være, at hvis der er nogen, der gør andre ondt, så må der selvfølgelig være et reelt lovsystem, der går ind og kan gøre noget ved det, inden at det er, fordi eller, vi kan ikke bare have folk, der render rundt og laver, du ved, eller gør bum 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 ting, ikke? Altså, ligesom systemet, du ved, ikke? Så vi er nødt til at have nogle regelsæt overordnet også, der går ind og siger, jamen hvis du gør andre noget, så er der nogle lov og regler. Men også ligesom med det ansvar der, så er vi også nødt til at have et ansvar over for hinanden som mennesker, at man kan ikke bare køre 200 km i timen igennem en by, fordi det kan ramme andre mennesker og komme andre mennesker til skade. Så vi er nødt til at tænke meget mere ansvarlighed over for hinanden som individer, som mennesker i fællesskab, individer og you name it. Men vi kan stadig godt have forskellige meninger i de forskellige områder, hvor man lærer, jamen lad os tage for eksempel som i cannabis. Lad os sige, at Nordjylland nu beslutter sig for, jamen her i Nordjylland vil vi gerne have cannabis. Jamen så kan befolkningen gå ind og sige, jamen det vil befolkningen godt have. Ergo, jamen, så er det bare sådan. Så, men det må aldrig være sådan, at lad os sige, en befolkning i en vis del af lad os tage Sønderjylland. Lad os sige, nu gider vi ikke nogle visse befolkningsgrupper i landet, og dem sparker vi lige her jo. Ej, som jeg siger, det er med ansvar over for hinanden. Det siger, man har et ansvar, så man kan ikke bruge den der demokratiske ret til at sige, jamen nu skal de 49% sparke have. Der skal være nogle grundlovssikrede rettigheder for alle mennesker dertil, når det kommer til stykke. Alle mennesker. Det var bare lige min mening på det. Nå, det er da ked af at høre det, eller Henriksen. Ja, du plejer jo at være med derinde. Jeg kan da huske, du var inde og filme derinde fra, så her var det 2 år siden, ikke så? Jeg tror sgu ikke, jeg får noget pressekort derind til. Har du vildt så, mand? Jeg bliver vippet ud, selvom jeg har det. Det kan jeg lade. Robin Kofod, der er masser af mennesker, der er tilfredse med, hvad der sker. Der var også masser, der var tilfredse med, hvad der skete under 2. verdenskrig og i Tyskland. Men jeg ved, der stadigvæk var brug for mennesker, der sagde fra. Men der var masser, der var tilfredse med, hvordan det fungerede. Det kan jeg love dig for. Så det er igen det, man nogle gange må overveje og tænke sig om, fordi at vi som folket er jo også nødt til at sige fra. Og så kan det jo godt være, at lad os sige 99% mener lige pludselig, at det her det er fedt. Så er det stadigvæk en pligt for de mennesker, der kender til facts, at sige, jamen hallo, det er 4. Og så kan systemet godt komme og sige, det er 5, og sige, jamen du får test, hvis du ikke mener, det er 5. Men det er så må systemet komme og teste en, og befolkningen mene, hvad de vil om en. Facts er, at der var kun 4. Og det er sådan, det er. Det kan jeg ikke gøre for. Altså, facts må være, vi må have et samfund, der bygger op på facts, selvom systemet er nogle løgner, så må vi stadig gøre alt for, at samfundet bliver bygget op på de bedste facts, man kan komme til. Men du vil altid finde mennesker, der er glade for systemet. Selvfølgelig vil du det. Det er jo ikke ens betydet med, at der ikke er en form for slags system, fordi der er mange ting, der stadig ikke fungerer her jo også. Altså, selvom vi godt kan sige, at der er mange ting, der også er ødelagt eller er blevet misbrugt lidt. Lad os tage, vi vil altid have form for sygehus. I dag kan man bare sige, at sygehus er nærmere et sygecenter, hvor man prøver at opretholde de syge, men man hjælper selvfølgelig også mennesker. Men vi skal have helbredscenter, hvor man hjælper mennesker. Vi skal have et samfund, et system, hvor det handler om at hjælpe mennesker.
Og ikke som i dag, hvor det bare handler om profit, du ved. Altså, hvor man siger, nej, nu gør vi cannabis ulovligt, for eksempel. Fordi det er godt for alle mennesker, så det gør vi ulovligt. Vi vil hellere have det her medicin, der står til 3.000 mennesker ihjel hver år. Ikke? Så det er den der, at vi skal over til det mere fornuftige i det her. Så på mange måder er der mange ting, der altid vil være i system, for der har altid været former for systemer. Vi skal bare gøre det fornuftigt, når det kommer til stykket. Fornuftigt og menneskeligt og åben og fuldstændig åben. Så skal lige sige, at jeg sidder og kører ned i beskeder, så jeg kan se, hvad lige folk skriver her. Så jeg prøver og skal nok svare på alt, hvad jeg kan her. Netop, Danny, altså det jeg ikke bryder mig så meget om, det er, at lad os sige, der er en, der kommer ind fra et parti af. Så går der 14 dage, så kan det menneske sige, jamen nu skal jeg parti. Og så tager det person stemmerne med sig til et andet parti. Så hun tænkte på, at du ikke kunne lade sig gøre. Der burde den menneske jo netop kunne sige, jamen det, altså selvfølgelig skal det lov til at skifte parti, men så må det bare stoppe her, og så skal det menneske starte fuldstændig forfra med at indsamle kandidater, og først ved næste valg kan prøve at stå op igen. Ikke noget, man slæver med over. Det er, altså, det er så vildt, det der. Jeg synes, det er klart. Det er ulækkert, synes jeg. Det er lige præcis det, at altså, det er derfor, jeg nogle gange kalder det der med Stockholm-syndrome, fordi at Stockholm-syndrome handler lidt om, at man er kidnappet. Så den, man bliver kidnappet af, den bliver man lidt småforelsk af, men bliver jeg sådan lidt, får lidt ondt af personen, du ved, så det er også lidt sødt for dem, og der er nogle, ej, hvorfor gør de også det, du ved ikke, sådan nogle år, han kidnapper ikke, man får ondt af kidnapper. Det er faktisk det, lidt vildt er, altså man ved godt, systemet laver de ting her, men alligevel det, så beder man om systemet, om at skal redde sig selv, altså du ved, altså det er ligesom, at det hænger bare ikke sammen. Vi som folk, vi er nødt til at sige, at vi er sgu nødt til at stå udenfor, og så kan vi presse, det vil sige, så er det lige pludselig folket, der sætter dagsordenen, og ikke omvendt. Det er folket, der skal sætte dagsordenen, og ikke omvendt. Et system, der sætter dagsordenen. Det er vores liv, der handler om, og ikke de få liv derinde. Husk det. Ja, Jan. Det er netop det, Grønning og hendes efterfølger skriver under på loven i statuer. Det er lige præcis det, der foregår. Ja, Danny, det er jo sådan set, det er nok igen, fordi nogle naturloven for andre er også noget helt andet, kan jeg garantere dig for. Der er det den stærkeste overlever. Og så lige med glæde slå andre ihjel for det. Så det er ikke altid helt positivt heller, men jeg vil hellere kalde den anden universel lov, fordi kærlighed til hinanden, og man hjælper hinanden, og man gør sit bedste og ikke under for hinanden. Det er for mig bare en universel lov. Men der er jo til også andre, der har en anden mening på den definition af, hvad er universel lov, for det er der ingen, der ved. Men det er bare nogen, man siger så. For mig er det bare en naturlig egenskab, at man selvfølgelig er god ved hinanden, men selvfølgelig er en spade stadigvæk en spade, når det er. Altså, man skal bare lade med at bruge vold, og så skal man gøre det bedste, man kan som menneske. Altså. Det er det eneste, man kan forlange, at man gør sit bedste som menneske. Altså, det er jo derfor, man skal lige tænke på, hvordan holder man folket, hvordan kan man holde så mange, eller hvordan kan man holde en magtelite i arv og i live? Det sker ved nogle små ordner, man tit sætter lige her, ridderkors og you name it, og det skal, lige sige, der er også nogen, der får et kors, fordi de har arbejdet i stedet 40 år, så får de også et kors. Det er ikke ens betydning, man er, du ved, en dårlig eller alle de ting der. Frimurssystemet og alle deres ordner foregår lidt på samme måde som politik og lokalpolitik, at lokalpolitikerne, at dem, der skal se det ud, som om det ser demokratisk ud, hvor når det kommer til landspolitikken, så er det noget helt andet. Der er masser af frimurer, lovrangsfrimurer, der er gode mennesker, som går ud og viser det gode billede, at de hjælper histopister og sådan ting, og de gør mange gode ting, mens jo højere op du kommer i hierarkiet, jo mere rådent er det, men det er igen glansbilledet af, at du ser den gode del, men ser ikke det rådne bagved. Sådan er det også lidt med systemet. Vi ser kun den pæne overflade, når vi har medierne og deres lakajer derude af, eller når du hører fra en politiker, så er det den pæne overflade, man går i, man i dybden med systemet.
så kan jeg love dig for, at vi har en rådenskab uden lige, et fuskesystem uden lige, det er, altså, det er et glansbillede, vi har med at gøre. Og der er lagt noget pænt lak over på, hvor meget pusset lak en gang. Jeg tror ikke, der skal særlig meget, for man ser det efterhånden. Ja, Nikolaj. Hvis det er, at vi lige mødes en gang, så må vi lige prøve at finde ud af det der med pressekortet der. Det kunne jeg godt tænke mig. 100%. Ja da, Nina. Fred, peace. Jeg har det lidt sådan, altså hvis man hjælper andre mennesker og forventer noget igen, så er det forretning. Så er det en form for forretning, man skal hjælpe mennesker, fordi det er vigtigt, og fordi det er nødvendigt, uden faktisk at forvente en meter igen, når det kommer til stykke, men fordi det er nødvendigt. Som jeg siger, hvis man forventer noget igen på et eller andet plan af andre mennesker, når man hjælper dem, så er det en form for forretning, og det er ikke der, vi skal. Det der system er, vi skal hen til det andet, at vi hjælper mennesker, fordi det er nødvendigt, uden, altså, det skal ikke være ud for en forretning. Det skal være, fordi det er nødvendigt. Altid. Ja, netop. Fuck profit. Ja, det kan jeg godt huske, Nicolaj. Det var totalt griner, det med Lars Lykkes øregang. Det der, jeg kan godt huske det totalt. Du må godt sætte video på her, hvis det er, du har lyst til det. Så må du godt sætte den video på her i besvarelser. Ja, Danny 17 døde på venteliste til operation sidste år, så skal vi også lige tage alle de mennesker, der døde i ressourceforløb. Og nu skal vi lige tænke, du ved godt, vi tager den der også med ressourceforløb. Hvor mange mennesker, der faktisk er døde i det system her, når det kommer til stykke. Officielt 65, 2015-16 var det. Så tænker man på dem, der er bare har gjort selvmord, hvorfor man ikke ved bare baggrund, hvor man siger, ja, det er nok bare, fordi de ikke gider mere. Og jo nemme. Men hvor det måske har været netop på grund af et pres fra systemet, ikke? Så... Jeg tror, vi snakker mange. Jeg tror faktisk, vi er oppe på mange tusind mennesker, der har opgivet, ikke givet mere og taget liv hos sig selv i det her, på grund af, at de ikke magter det pres, der sker. De hele tiden kastes ud i hvad der sker. Altså, nu skal de gøre det, nu skal de det, nu skal de prøve den der, nu skal de testes der, og you name it, og you name it. Det er ligesom, vi bliver test. Systemet tester alle mennesker, fordi vi skal passe ind i deres snævre rammer, og passer man ikke ind i deres snævre rammer, så er man syg, og så er det på piller, eller you name it. Og det er der, systemet er blevet totalt syg, fordi de vil gøre alt for at presse mennesker ind i deres snævre rammer, og vi så bliver mast i det. Fuck det. Det er kun mennesker, vi har med at gøre. Ikke? Det er sådan, systemet tænker, hvor vi burde sige, hvad fanden er det for noget? Det er liv, vi har med at gøre. Det er med menneskeheden, vi har brug for, og ikke det kolde system. Jamen, partier er sådan set... illusionen af magten, fordi hvis du går ind og lægger der, jeg har en video, der hedder Liberale med Liberale Alliance, hvor at Anders Samuelsen siger, jamen når han er minister, så er han ikke Liberale Alliance. Det er fordi, at når de er minister, så er de under dronningen. Det står højt og tydeligt i grundloven, jeg tror det er 12 eller sådan noget, grundlovens paragraf 12, at de er ansat af dronningen, og det er ganske sandt. De er ansat af dronningen. De er ikke en del af demokratiet. Der har jeg en video, men jeg skal nok sætte den video også med på her, hvor Nick Hækkerup, hvor vi spørger til Jørgen Nedergaard, den tidligere beskæftigelsesminister. Han var ikke folkevalgt på nogen områder. Hvordan kan han være minister, når han ikke er folkevalgt, spørger vi om. Han er ikke en del af demokratiet, bliver der sagt direkte. Den video skulle du nok få lov til at høre, så kan du se det. Det er fordi, at det der illusionen foregår lidt, at partierne er illusionen om, at vi har demokrati, mens magten er et helt andet sted. Embedsmænd, minister, magteliten og så statsrådet. Hvor dronningen sidder og skriver under. Det er ikke ens betydning med, at dronningen bestemmer alt. Hun er med til at skrive under, men hun bestemmer ikke alt. Hun har også brug for magteliten, og det kan kide. Det er derfor, hun er med til at give de ordner ud, så de kan holde deres fine tafels. Og for at føle, at man er en del af noget, det man er nødt til det der, så er de nødt til at give de der ordner der, fordi så er de bliver en del af en sætagtig låd et eller andet, hvor de nærmest, du ved, de forguder hinanden, de ser op til hinanden, ikke? De er simpelthen så, de er så gode. Så på den måde, der kan man holde magteliten meget, meget, meget snæver, når det kommer til stykket. Med påskynd om, at jamen, det er jo demokrati, fordi folk ikke undersøger det. Men fordi systemet har sagt, det er demokrati, så tror de fleste folk, det er uden at undersøge det. De skal undersøge det. Så vil de finde ud af, hvordan det er.
Ja, og hvad skete der ved det, Brian? Det er det samme, der stadigvæk er. Det er ikke en skid i Frankrig. Same shit. Oh, jeg skal lige i 2 sekunder. Ja, netop, Annelie. Det kunne systemet godt lære noget af derinde. Altså, prøv at lægge mærke til det, hvis man ser de videoer der, hvor de bliver, man kan nærmest sige, at de bliver helt forarvet over, når vi står og råber af dem. Og så skal man selvfølgelig godt, fordi selvfølgelig skal vi også være gode på den gode måde. Vi må ikke bruge vold og alle de ting der. Men en spade er nu en spade. Men prøv at lægge mærke til det, hvordan de reagerer over for os. Selvom det er faktisk de mennesker, der er med til at have været med til at smadre mennesker ned, har været med til at gå ud og tage krig. Og jeg ved ikke hvad, hvor tusindvis mennesker dør, eller presses ned i et hul, eller you name it. Det forventer de, at folk skal sige, nå, kære politiker, her, vil du ikke godt nok lytte efter mig? Altså, hallo, mit kærsfande, man siger noget imod dem. Skal ikke være så gode søde over for dem, fordi de er pisse ligeglade. De er pisse ligeglade med, men det synes de kan til også pisse ligeglade om. Vi er sure, men ja, man skal ikke være sød på den måde der. Men vi skal behandle en ordentlig måde, men vi er stadigvæk nødt, ligesom jeg også siger til politiet, der for eksempel, at jeg faktisk må undskylde over for dem for et tidspunkt til politiet, som de mennesker, de er, men jeg snakker kun til deres dragt, den uniform, de har på. Fordi jeg ved jo godt, de mennesker inde bagved, det er de der politikere, trods alt. Det er også derfor, at de lige må råbes op. Fordi de er også kun mennesker inde bagved, når det kommer til stykket. Selvom det godt kan virke svært nogle gange. Danny, det er lidt det, jeg tænker også nogle gange. Som jeg har også en video eller billede af det, jeg tror, der er et billede af det ud, hvor det er Lars Løkke, så er det så med Helle Thorning dengang der. Hvis man tror, den ene er løsningen på den anden, så har man ikke forstået en skid af det. Det er netop der, vi er. Hvis man tror for eksempel nu, at Mette Frederiksen er løsningen på alt i det her, så er det, fordi man ikke har forstået noget. Tro mig. Hæk. Befolkningsvæksten på verdensplan. Lad mig sige det, som det er. Som systemet fungerer nu, og deres måde på vækst, så er vi for mange mennesker. Men det er kun, fordi systemet er sådan. Fordi de netop tænker, især i noget, der hedder planlagt forældelse, hvor at ting er skabt til, skal gå i stykker og stykker igen og igen og igen, så vi skal købe igen og igen. Det alene holder et ordentligt forbrug op, som jorden ikke kan holde til i længden. Og snakker vi mad, så er der faktisk mere end nok mad på jorden. Men på grund af, at vi har nogle politik, hvor man laver lager af mad, laver kunstige priser på mad, eller heller en gerne smider mad på porten for at holde priserne op, så er det netop, at der er mangel på mange ting, eller et overforbrug af for mange ting netop med planlagt forældre der. Men hvis systemet helt var planlagt ud fra fornuft, så vil der kunne være 5 gange så mange mennesker her endnu. Det kan jeg garantere dig for, at det skulle bare laves meget mere fornuftigt. Men som det ser ud lige nu, så er der ikke nok. Men jeg ved bare, at det systemet, der er problemet, det systemet, der skal væk, og ikke noget med, at man skal fjerne en vis milliard af mennesker, fordi det er, hvad nogen føler, der er brug for at vi skal redde jorden. Nej, det systemet, der er problemet, fordi de tænker forkert, og fordi deres vej, det er vejen rundt hele verden, er kroner og øre, og ingen skid med fornuft at gøre. Så på den plan, der bliver der mennesker misbrugt igen og igen og igen, bare på grund af en kunstig form for vækst. Så, og så er der selvfølgelig også landets ledere nogle steder i verden, der er totalt korrupte, som holder folket nede og snyder og bedrager. Den er lidt svær, den der også, fordi at vi skal jo også passe på vores planet som en... Jeg mener bare, dem, der er problemet på planeten nu, det er systemet med, hvordan de... altså ikke systemet i Danmark, men systemet som helhed med miner, med hvordan man laver rovdrift på natur og you name it ud af, fordi jamen, det er kun den vej, det går. Og det hele handler om, at vi alle bare skal arbejde og knokle det ud af, når der hele tiden skal arbejde, jamen så skal der også hele tiden produceres. Det vil sige, igen kunne vi foreslå borgerløn, som lige kunne sætte en slapper for det her bum-bum-bum-tempo der. Borgerløn, så kunne sætte det ned, så var vi ikke afhængige af hele tiden at skulle knokle evigt. Det vil sige, at der kunne være meget mere tid og meget mere plads til, ja, you name it.
Danny, det system her, det er bygget op på frygt og had, når det er. Det er jo derfor, at systemet er nødt til at skabe fjender konstant. Så er det muslimerne, så er det Nordkorea, så er det Iran, selvom det også muslimer, så er det Iran, eller så er det land, man bygger fjender imod. Det er hele tiden den der, det er altid dem. Det er aldrig systemet selv, fordi det system, vi har nu, det lever af, der skal være fjender. Det er også derfor, det er sådan lidt svært med de partier, det der, og det er faktisk godt lidt, det vi også går. Fordi systemet i sig selv i toppen, de har ikke partier. De ved godt, hvad de vil, men de har skabt en masse kasser til folket, så kan folket slås mod hinanden. Så kan dem, der har skabt de kasser, løbe med hele lortet. Så det er det også, vi er med partier, når det kommer til stykke. Så det er det, der er uhyggeligt, fordi så kan alle kasserne slås imod hinanden. Så, eller, men det er også derfor, man har lavet grænser. Det er derfor, man har lavet alle de ting der. Raser, religion og alle de ting der. Så kan folk ikke sidde og kaste sig mod hinanden. Men når alt kommer til alt, så har mennesket, hvor end vi kommer fra, hvordan end man ser ud, de samme menneskelige behov, mad, kærlighed, omsorg. Og vi fleste har de samme egenskaber, at vi har næste kærlighed. Vi har omsorg for hinanden. Det er derfor, vi har været her i tusindvis af år, har kunnet gennem utaligheder af katastrofer, natur og ønemme, fordi vi netop har det med en menneskelighed i os. Det er noget, der ligger i os. Vi er flokdyr. Vi er skabt til at passe på hinanden, når det kommer til stykket. Og ikke som i dag, hvor vi har et system, der prøver at gøre egoismen til en dyd, altså hvor det er jo mere egoistisk, og koldt er jo bedre. Altså det er ikke fordi, vi skal over i kollektivismen, den er også farlig. Den er lige så farlig som egoismen. Vi skal have et samfund, hvor at der er plads til forskelligheder, men hvor vi stadigvæk arbejder ud fra, at vi skal gøre det bedste for hinanden, men der skal være plads til forskelligheder, mangfoldigheden, tak. Og ikke ligesom i dag, hvor alle skal ofre sig til mor og mors stat. Lige meget hvad side det er, så skal alle ofre sig til mors stat. Prøv at have læst om fascismen, kommunismen og nazismen, så vil man finde ud af, at alle de tre enheder præcis arbejder for det samme. Alle skulle ofre sig for mors system, koste hvad det vil. Nej tak. Tak skal du have, Nicolaj. Bare send den på BB. Jeg ved ikke, hvor mange børnesager jeg snart har hørt om, hvordan man fjerner børn, som jeg... Altså, man får fjernet børn i dag. Jeg ved ikke, hvad jeg... Altså, jeg hørte på et tidspunkt, at der var noget med bøder med bier. Der var inde på kvoter. Jeg ved ikke, om vi er der med børnesager, om de skal have en vis antal kvoter hver år. Og for at opfylde de kvoter, jamen så pingpongter man bare nogle familier. Jamen, nu tager vi sgu deres børn, og så finder vi et eller andet på dem, så vi kan nakke det, eller et eller andet. Eller hvor modparten, eksen, you name it, man finder, bruger ens barn i ens kamp. Så der er så mange ting, hvor man bruger børn, hvor man ikke ser på, hey, hvem er det lige, der er offeret her? Det er sgu da barnet. Det er barnet, det går ud over. Hvor at vi har, ja, systemet misbruger det. Og hvor at der burde være meget mere samspil i, at man gjorde det sammen. Og så kan et par i forældre og par godt være uenige, men de burde tænke ud for børnene, hvis der er sådan særligt også til. For det er der også stod jo, hvor børn bliver brugt mod den anden par i forældrene. Og det, der sker, skal man også... Man skal tænke lige over, hvem er det, der går ud over sådan ting der. Men det mest synes, det er, hvordan systemet fjerner børn fra det meste i dag, mere eller mindre. Og der har man lavet nogle enkelte sager. Der var sagen fra Brønderslev for eksempel, som var den sygeste sag, men det var noget, man lod ske, fordi at man netop fremover kunne sige, jamen, vi skal vel ikke have en ny Brønderslev, så jeg ved. Derved, så kan systemet være der, ding, og tage. Fordi så hver gang, hvis der er nogen, der kan sige imod det, jamen, det kunne være en ny Brønderslevslag. Så på den måde, der laver man det der, det er vildt uhyggeligt, alt det, der foregår der. Det er sindssygt. Og det er også det med Lasse Persson, det er med hans barn, ja. Malene og ja, Thomas, Jesper, jeg kender en god del, der har de der sager der, desværre. Ja, men til... Altså, den er lidt svær for folk at forstå den der, tror jeg, men ja, det er persona, vi er over i der. Det nu er om, at det er sådan set en ordrekontrakt med vores personnummer også. Persona, det er fordi, at de har, vi er ligesom et varemærke for dem med systemet faktisk på det plan der, så jeg håber folk, de læser dit link der.
They don't care about us. Ja, Danny, jeg ved ikke, hvor mange, der er klar over det der med ting nogle gange. Altså, de fleste mange ting bliver i dag produceret netop, fordi de skal gå i stykker, så du kan gå ned og købe igen. Det er en måde at holde en kunstig vækst i live på. Og det er sådan et system at bygge op, desværre, fordi jamen, det kræves det i den økonomiske vækstsystem, hvor de hele tiden skal have visse procent af vækst hvert år. For at få det, så er de nødt til at sluge for bunden og skabe ting, der faktisk går i stykker, så du kan købe igen og igen. Så det er en kunstig form for vækst, vi har, der, ja, der smadrer meget mere, end hvad det gavner, det kan jeg garantere dig for. Så er godt, du lige nævnte den også, ja. Jamen, det er det system, er en frygtmaskine, når det kommer til stykket, så... Det må du godt lige uddybe, den der, Henrik, det med DNA-test der. Mener du det, fordi at de skal, dem, der skal ind i systemet, skal DNA-teste, for eksempel, lad os sige, for at mangle empatigen, for eksempel? Jamen, hej, det er simpelthen folkebevægelser. Tro mig, hvis man går ind og undersøger under 2. verdenskrig, der var der en, der hed folkestrækken inde i København. Ikke lige sige, det var ikke, fordi alt var fredeligt, skal lige sige, det skal helst gøres fredeligt, men det viser bare, hvad folket kan gøre, når de sætter sig op mod magten. Folkestrækken i København i 1940'erne, der fik man nazierne til at bukse lidt under. Så det var en efterepisode, hvor nogle modstandsfolk var blevet skudt over i Jylland, tror jeg. Så laver man folkestrækken over i København, hvor at, ja, man nægtede simpelthen arbejde. Og det kan jeg så se i hver system under pres. Generalstræk er det, der skal til. Men det, vi har nogle fagforeninger i dag, der er i både sammen med systemet, når det kommer til stykke, fordi mange af de partitoppe, der sidder, eller undskyld, fagforeningstoppe, der sidder der, de har selv forbindelse til mange partier, når det kommer til stykke, fordi de er medlem af dem. Så på den måde, der bliver det jo som en enhed, hvor at, ja, de burde være uden for systemet. Så vi er nødt til at skabe nogle folkebevægelser, som netop kan skabe det rette grundlag for en rigtig folkelig bevægelse, der kan presse imod. Det er det, der er brug for. Lene, det er også derfor, at vi skal lave folkebevægelser udenom, uden at gå ind i deres system. Fordi ved at gå ind i deres system, så er det netop, at man bliver en del af det. Jeg ved godt, det er svært for mange. Men som jeg sagde før, det med planten der. Du kan ikke sætte et blad på en smuk plant, på en grøn rod. Du kan ikke sætte et smuk blad på en grøn stammen med en rød rod. Systemet er bygget op sådan, desværre. Så det vil bare indfalde, det smukke bad vil falde ned i rod, eller jorden og indgå i rodens rådskab. Der skal et helt nyt fundament til. Og der er masser, der sidder ude med de gode nye fundamenter. Jeg ved, systemet falder desværre en dag. Det er sådan, desværre det er skabt. Og hvis der ikke er noget nyt fundament til, når det falder, der må være nogle nye fundamenter til det her. Tro mig, det er det, der inderligt er brug for. Inderligt er brug for. Danny, angående borgerløn der. Basisindkomst. Der er også et andet ord for det, som jeg ved, der bliver kaldt, men en basisindkomst. Borgerløn er bare en indkomst, hvis man siger det sådan. Hvis man ser på det pres, der er i dag, så er det jo vanvittigt, hvordan mennesker presses ud, fordi de skal opfylde nogle visse krav for at få kontrakt. Bare det. Altså, jeg ved ikke, hvor meget det koster. I bureaukrati, i penge, og you name it. Bare for og skal sætte folk i arbejde, hvor man siger til de mennesker der, ved du hvad, du får en borgerløn 15.000 kroner, det skulle alle mennesker have. Men i det tilfælde, hvor man ser alt det pres i dag, så koster det pres, man har på mennesker, meget, meget mere i bureaukrati, fordi det koster også mere, der skal også være en ansat til at skal varetage det. Plus, at så er der et jobfirma, eller et eller andet konsulent, eller et eller andet, der også skal betale i sine. Så det ender med, at et menneske, der kunne koste 15.000 kroner om måneden, men på grund af det bureaukrati, der måske koster 50.000-60.000 kroner om måneden. Altså, det er der, vi er. Så når folk kommer og siger, at der er ikke penge til, der er ikke penge til, tro mig, der er masser af penge til, når det kommer til stykket, inden til, at alle danskere kunne få 15.000 kroner om måneden, der er masser af penge til det. Det er prioriteringen, den er gal med. Der er råd til krig. Så er prioriteringen forkert.
Skal vi lige læse den her 2 sekunder? Lige netop præcis, Henrik. Politikerne jagter magt for penge eller stemmer, altså blev lige meget begge dele ført til løgne og bedrag, fordi de ikke længere stiller op for folket eller en ideologi, men kun for dem selv. Det er ja, også fordi, at der er mange af politikerne, der har aktier i mange af de der store koncerner, når det kommer til stykke, ikke? Så det er egne interesser især, men også fordi de gennem de poster, de får, netop kan få andre poster, så det er meget om dem selv at gøre, men det er, lad os tage Bilderberg eller den triteriale kommission for eksempel, som, hvor at man finder de folk, der netop er sådan der. Det er der, det er de steder, man finder de folk, fordi via det netværk der, så har de så meget magt, at de kan få de folk ind til på de poster, når det passer dem. Så, og det er der, man får de folk ind, der er villige til at sælge ud, der er villige til alt for deres egen egoismes skyld. Altså, og så, ja, tag et få med NATO-post eller Helge Thorning med hendes eller andet med børnehjælp eller andet der. Altså, og så sidder de bare og skummer kassen, mens de har taget røven på folk i totalt, eller den anden, eller de er begge to krigsforbrydere. Så... Skal I læse en gang? Ja, Annelie. Altså, man kunne godt lave ting, der holdt meget længere, men som sagt, det der med planlagt forældelse, der er netop en film, som Danny Flink er lige nævnt før, Glødepærekonspiration hedder den, hvor man netop går ind og ser, hvordan det, ting er blevet skabt for, at det skal gå i stykker, så du kan som forbruger gå ned og købe igen, så ting skulle netop lave, så det holder meget længere, men der er selvfølgelig også nogle ting, der skal udvikle i, lad os tage computer, der sker der selvfølgelig meget udvikling i, men det skal jo stadig være sådan, at de virker, så lad os sige, at du køber måske en ny, men så kunne en anden få den, du lige har haft, så det ikke bare bliver smidt ud, som det gør i dag. Ikke? Så på den måde, der kunne man godt gøre det meget anderledes, men der vil altid selvfølgelig foregå en udvikling nogle steder, på visse hurtige områder, så, og hvor det netop skifter meget hurtigt, fordi man hele tiden, ja. Tit er det sådan, for eksempel, nu spiller jeg selv computerspil, og der var en gang, hvor jeg købte nyt grafikkort, hver gang der kom et nyt grafikkort. Men lad os sige, at du har et grafikkort, når de laver et nyt grafikkort, så er det den størrelse her. Altså, det er det vildeste. Men så klipper de det ud i 10 stykker, hvis du kan forestille dig det. Så udgiver de en del. Det vil sige, det kan det kraft. Så den næste del, den er 5% mere. Den næste 5%, så har den måske de to, måske 10% gram mere. Og så er der lidt bedre køler på. Og så bliver det døbt op hele tiden. Så man hele tiden får lyst til at købe den nye, der kommer. Det er samme, man ser med telefoner. Så kommer der en lille ny smart dels på. Ej, den må vi have, så får du lyst til at købe det. Sådan skabes mange ting i det her, fordi man skal købe. Det er ren manipulation. Nu har jeg selv gået på handelsskolen, så det lærer man de ting der. Hvordan man skal sætte ting op på en side for, at det skal ses rigtigt, fordi man ser først op i en vis side og sådan ting der. Det er ligesom, hvis du går ned og går i supermarkedet, så med den bagved, fordi det er sådan, det er indrettet. Du når at gå igennem alle varerne, så til mange igennem. Der er der håb på noget, at du bliver købt, eller at du køber der. Så det er den måde, det hele foregår på. Det er simpelthen psykologi på de planer der. Bare fordi vi skal købe igen og igen. Jeg skal lige se den her, Dan, i 2 sekunder. Ja, forsvaret byggede, eller nordkoreanske fanger, tvangsarbejdere byggede forsvaret side, eller krigsskib. Altså, det er jo det. Benægtelse, ja, men jeg så godt programmet der. Ja, Brian Wulff, der er ingen tvivl om. Altså, hvis der kommer et menneske her og fortæller jer, det menneske er 100% fri, så lever det menneske, der vi alle sammen er fanget i det system her. På den ene eller den anden måde. Nogle i mere grad, andre selvfølgelig. Men vi er alle sammen fanget i en eller anden form i det system her, desværre. Det er vi. Vi er nødt til at prøve at bryde fri af det. Og det kan vi kun som folket sammen. Samfundet. Samfundet er også organisme. Vores system er en anden organisme. Den, der prøver at opsuge samfundet. Den, der ser ud. Den, der nedbryder familie, smadrer børn, og jeg ved ikke hvad. Det er den andens organismes job. Det er at nedbryde den anden organisme. Før den kan det, så er den nødt til at smadre alt der. Så giver folk frivilligt slip på det. Det er derfor, man ser folk
puha, vi skal bare overleve på systemet, systemet skal nok tage for os, vores system skal nok hjælpe os, systemet gør alt for os. Altså, det er farligt, det er så trist, det er så trist, det er så trist, det er så trist. Hvor jeg skal lige se det der, lige se hvad der sker der. Jeg skal eddermame ikke den af testes. Så kommer de bare og potter den af mulig, alt muligt, mand. Nu skal du købe det, nu har du den, og nu fejler du det her, hvad er det ud af, mand? Jamen, Lene Christen, det er bare svært at bygge et nyt fundament ind i et gammelt fundament, der er rådent. Som jeg siger, du kan ikke lige mit nyt blad på et gammelt rådent træ af et gammelt rådent rod, og så håbe på, at det lapper og reparerer hele træet, tro mig. Det holder ikke, jeg er ked af at sige det. Jeg er ked af at sige det, så kan de gøre de bedste intentioner og have de bedste intentioner. Jeg ved dem, jeg kender dem. Ikke andet end at, at det også er mennesker, zionister, og der er mange, der misforstår og misfortolker zionister og jøder med hinanden. Det er to vidt forskellige ting, når det kommer til stykket, så... Men jeg synes, at... jeg ved ikke, om det er medierne, der offer, sætter dem mest i offerrollen, når det er måske lidt, så det er et stort spil, der foregår der. Men som helhed bryder jeg mig ikke om zionismen, nej. Jeg bryder mig ikke om ideologier på den måde. Fordi zionismen er sådan set også en ideologi. Det er også derfor, at jøderne er mod den. De sande jøder er mod den, når det kommer til stykke. Så. Men jeg elsker alle mennesker, hvor de faktisk, så længe de bare opfører sig ordentligt, så kan de faktisk tro på, hvad de vil. De kan tro på, at jorden er flad, hvis de vil. De kan tro på, at de er de eneste i verden, hvis det er. De kan tro på aliens, hvis de er godt, hvis det er. De kan tro på, hvad de vil. Det eneste, det handler om her, det er, at vi må acceptere, at der er nogle folk, der har en anden overbevisning nogle gange. Så, og så må vi ellers bare være gode mod hinanden på en god måde. Så. Men Robin Kofod, du ved jo godt, at de kommer aldrig ud i medierne på samme måde der. Så det vil blive censureret hen eller vendt rundt på en eller anden måde. Så selvom jeg ved godt, der har været i 24-7 med JFK der. Så, men ja, det var ikke været det. Så, men det er ikke fordi, det er det, der er så lidt underligt. Fordi det er det, jeg hører tit, fra, når folk stiller op. Jamen det er fordi, de vil i medierne. Altså, jeg ved ikke, hvor meget man er villig til at sælge sig selv, bare for at komme i medierne. Jeg vil ikke gøre det. Men det er altid op til folk selv at gøre det. 100%. Jeg vil bare ikke selv gøre det. Ja, det er jo det, Philip. I realiteten, så er systemet sådan set ikke ansat af os. De er ansat af dronningen, når det kommer til stykket. Og selv tak, Dorte. God aften der. Ja, hvad så, hvis jeg var? Who knows? Så, men i hvert fald, så er det, at vi må gøre, hvad vi kan her. Og at, igen, som jeg ser det, så er det stadig op til folk selv, hvad de gør selvfølgelig. Om de vælger at stemme, om de ikke vælger at stemme. Men man skal bare prøve at kigge på det. Altså, tage folkebevægelser. Det er inderligt det, der kunne rykke noget. Men også det, der kunne være grundlag for et nyt fundament. Altså, vi har et system, der er så pilrødent, hvor der bygger op på så mange forkerte måder, som ja, vi kan kun se, at det bliver værre og værre. Og vi kan godt se, at der kommer folk der ind til tider, der kan være meget godt, men hører vi frem mere? Får de noget at sige? Nej, fordi det er ensrettet. Det holdes i de snævre rammer hele tiden her. Og det er det, der er problemet. Det er derfor, vi er nødt til at prøve at bryde ud af den boble der. Og skabe noget nyt på andre værdier. Menneskelighed, åbenhed, hjertevarme. Og især respekt for hinanden, altså forskelligheden også i det her. Så der er mange ting i det. Når det kommer til et stykke, men jeg er overbevist om, at vi som folket kunne gøre det meget, meget bedre end de få mennesker, der sidder og varetager det hele lige nu. Det er der 100%. Altså,
Jeg ved godt, der er mange ting at sætte sig ind i, men folk ikke gør det meget bedre, når det er. Ja, det er det. Medierne er for mig, Lene Christensen. Medierne for mig er simpelthen femte kolonne virksomhed. Vi var medierne med os, ikke også? Så vil meget kunne ændres fra dag til dag næsten, men som jeg ved ikke, om man så fra Folketinget af, hvor jeg lige kom til medierne også, fordi de er bare deres medløbere, når det kommer til stykke, så siger ham journalisten, at han gør sit arbejde. Gud gør han da i sit arbejde, for hvis han gjorde sit arbejde, så var han netop meget mere at være kritisk, end at være deres medløbere. Men problemet er, at de er nødt til at være deres medløbere, for ellers får de ikke adgang dagen til borgen. Så er det det, for at få adgang til borgen, så sælger man sig selv. Det er der, vi har. For at få adgang til borgen, sælger man sig selv. Det er derfor, det går galt konstant. Det er derfor, der aldrig kan ske nyt, fordi at de fleste tror, at det er den eneste vej til det. Fordi de ikke kender til selvfølgelig. Det er klart, så nyt er anderledes, men der er andre veje til det. Det kræver bare, at vi som folk begynder at give slip på alt det der. Så jeg ved godt, det er måske en opgivende kamp, men igen, jeg kan som menneske ikke sidde og sige til mig selv, at det her, det skal være 5. Når jeg ved, det er 4, bare fordi systemet mener, det er 5. Så er det stadig 4. Så jeg tror, det var det for i aften her. Tusind tak til alle, der så med, og jeg vil lige svare igennem alle dem, der skrev, og alt det der, så der er næste mandag igen her kl. 20, og hvis nogen, der har nogle emneforslag, jamen værsgo og skriv det også i kommentarer, så kigger vi på det. Fortsat god aften alle sammen, og tak for i aften her. Der går lige et halvt minut. Jeg skal lige se, om der er noget vigtigt, jeg lige skal svare på til imens. Men ellers så tak for i aften alle sammen. God aften. Ja, Philip, det er jo lidt det, jeg prøver lidt på her. Det skal nok komme også mere med, jeg kan prøve at ringe til noget, men jeg skal lige have fundet ud af, hvordan jeg får alle de ting der igennem med, at jeg ringer til folk, så I også skal høre det samtidig. Så, men det var nu måske lige det sidste svar her. Og tak til jer også. Tusind tak. Hygge, hygge. I lige måde. Og super der. Vi snakkes der. God aften. Fred. Peace now.